jeg synes, jeg bliver fucking creeped out. Hende her. Hun har lavet den her. Nå, så. Hvad? The Black Shaitans Ritual. Hvad mener du? Hvad må jeg se med? Nej, så har ikke tryk på det. Hvad er det? Hvad er det? Hende her. Okay, don't we... Jeg gider ikke se det så. Nej, sådan. Hun gør sådan, vi bliver helt evil, som possessed. Det der Koran, det er sådan, det siger noget dårligt ord i sådan. Måske for eksempel, sådan, shaitan er bedre, det der på arabisk for. Og de giver dig black spirit. Ej, det vil lave en shaitan. Og der er mange, og der er mennesker, der siger, jeg hører alt det der. Here is everything our dog Yes! Jeg kender godt den der. Men jeg gider ikke se den. Jeg skal bare se TikTok. TikTok er bedre. Nej, må jeg vise dig noget? Wait, hold on. I said, can I show you something? So you better show me. No, I'm not playing. Now you better listen to me. Hvordan får man voice chat? Prøv lige at vise mig. So first, just game. Lucky block. Okay. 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 Wait, hold on. This doesn't have voice chat. You have to go in this. Lucky block. So when you go in here, just settings. Then you have like voice Lucky chat. It says block. voice chat here. Mine is off.